Jeg vil også starte med at sige tillykke til Ecologic med jeres nye fysiske lokalitet. Jeg synes, det giver rigtig god mening at placere jer et sted som i Ørestaden. I er en virksomhed i fremdrift, vækst, og så skal man også lære det at forstå. Og til det må vi sige, at når vi kigger på den her graf, som er helt frisk fra Forsknings- og Innovationsstyrelsen i 2014, så er det jo rigtigt, at der er heroppe kommet rigtig mange nye opfindelser. Der sker altså rigtig meget på vores vidensinstitutioner, som fører til nye opfindelser. Der sker også en del af de her opfindelser, at de bliver til patenter. Så der vil sige, der er sådan set en parallelitet mellem antallet af opfindelser og antallet af patenter, men der er stadig et gab. Hvad skal vi gøre, hvis vi vil investere i life science? Hvad skal vores fremtidige investeringer indeholde? Ja, den skal i hvert fald indeholde god videnskab og god teknologi. Det er forudsætning for det. Så vi kunne godt tænke os, at der kommer nogle flere spin-out virksomheder. Men den problemstilling er ikke så, den er ikke så enkel, fordi det har også noget at gøre med en ændring i mindset på blandt andet vores vidensinstitutioner, om at det er faktisk i orden som læge eller som forsker at starte en virksomhed, og være med til at starte en virksomhed op og få sat noget i gang. Heldigvis har vi der nogen, der gør det, og også med succes. Med de ord vil jeg sige tak fordi I lyttede til.